Du skal komme til Struer Kirke, fordi vi har et rigtig godt kollegialt fællesskab. Vi håber på, at du søger stillingen som præst her ved Struer Kirke, og du bliver en del af et team, hvor vi er 3 præster om at dække hele spektret fra vugge til grav. Jeg synes, at du skal søge til Struer, fordi vi har et meget stærkt foreningsliv her i byen. Blandt andet med FDF, som kirken godt kan lide at samarbejde med. Vi er gode til at have forgreninger ud til selve byen og ligesom være en del af det. Jamen, jeg tror, at kirken betyder meget. Det kan vi også se på det besøgstal, vi har i kirken. Og det synes jeg er dejligt, at der kommer så mange og deltager og synger med. Vi flyttede jo hertil, fordi vi havde et netværk her, som kun er vokset. Og så har vi begge to også en tilknytning til kirken. Det var oplagt at prøve at mærke det. Det er rart at samarbejde med præsterne omkring højmesser. Hvis for eksempel der skal ske noget ekstraordinært, så kan jeg jo få lov at trække på det store netværk blandt kor og orkester rundt omkring i byen, solister ned fra musikskolen osv., så vi kan give højmessen det helt rigtige musikalske udtryk. Og vi er et godt team, og det her handler om, at du får mulighed for at byde ind med det, som du brænder for, og som du er allerbedst til. Vi gør meget ud af at have hinandens ryg og spille hinanden gode. Så velkommen på holdet. Søg til Struer Kirke, eller i hvert fald tjek ind på vores hjemmeside og læs om stillingen.